derhjemme. Kom med vejen. Har det godt, Kim? Okay. Jeg skal bare lige ind med min taske med tøj. Det er den her. Har du tøj i den der? Jeg har jo ikke nogen tas, så jeg købte en bærepose i går, da jeg var i menu for at kunne have noget tøj med. Du har altid mobbet mig med, at jeg gik med ting i bæreposer. Jeg har da altid gjort det samme. Men så er det ikke dig. Jeg drikker kaffe fra Circle K. Au, for helvede. Er det varm? Ja, den er. Det er min choco espresso, ikke? Jeg er verdens dårligste til at vlogge. Jeg glemmer, at jeg skal vlogge. Så det har bare lagt noget i min lille Rema-pose. Nej. Klokken er snart 9. Vi er på vej over til vores forældre med nogle rundstykker. Og så skal vi i Billig Blomst med min mor. Vores mor. Tidspunkt. Sige, han har ikke engang taget min baggrund. Ja, er det, han ved at gro derovre? Det er kaktuser. Ja, det siger du. Jeg skal det her med hjem. Ej, det vil altså sikkert blive hissig over. Hvad er det overhovedet, vi skal? Jamen, jeg har spurgt dig egentlig bare, om du vil hente mig på banegården, fordi jeg savner dig. Super, jeg skal bare hente Tivo, så tager jeg hjem lige om lidt igen. Du må også gerne hjælpe mig på losseren med en enkel med lidt pap. Jeg kan hjælpe dig med at losse. Lost dig ind. Men jeg vil prøve bare at vlogge bare lidt. Kasper, han godt tænkte sig, at jeg også lige prøvede at filme. Så det vil jeg prøve. Men jeg er altså ikke lige så god til at filme i offentligheden, som han er. Så det her, det er nok sidste video, I ser mig. Ja, sidste klip. Fuck, hvor sjovt. Det er så sjovt. Og nu skal vi ind til... Skal vi på Bulli-dag? Det tror jeg ikke, jeg kan nå. Nej. Vi skal ind til Matraus-shoppen i Odense, som er åben igen. Så skal du sige noget for at reklamere for din shop. Det har jeg simpelthen ikke lyst til. Skal du ind og sætte op, eller? Og så skal jeg have styr på en helvedes masse ting, der skal nå at komme inden fredag. Lige nu virker vores kassesystem ikke mere. Ej, det er løgn. Så det er sådan lidt. Hvor mange dage er der til, at det hele skal stå klar? Halvandet døgn, du. Halvandet døgn? Halvandet døgn. Nå, så lad os prøve at se, hvordan det ser ud nu. Indtil videre ligner det da lidt noget. Der er der varer her og sådan noget, så... Halvandet... Altså, så det er meningen, der ikke skal være noget som sådan her over. Nå, det er bordet, der er sat op. Hold da kæft. Hold da op. Og lys. Fået køler. Har du fået køleskave? Ja. Er det, du har fundet på losseren? Nej, jeg skulle købe det for nyt, du. Hvad koster det? Det kan jeg ikke huske. 100.000. 100.000. Det føles 1.000 gange større. Ja. Og det er fordi hende anden, der skal være her. Hun fylder ikke lige så meget med sin mave, som du gør. Præcis. Ja, lige så meget. Korrekt. Og så er også fordi, der ikke står et kæmpe fucking computer set op derovre. Ja. Overvej, hvor meget plads den egentlig har taget. Ja. Prøv at være lidt lys, der egentlig er herinde. Prøv at være fucked up, du havde indrettet, da du var her. Ja, jeg havde jo ikke nogen penge til det, kan jeg. Du havde bare ikke nogen kvinder til det. Nej, det havde jeg heller ikke. Nu har du Lukas. Ingen gang nej. Han er en lille kælling. Du hopper op i græsker. Nu skal vi sgu løse op nu. Ej! Ej, det var chimerende. Den er ret flot, den julekugle der. Vi så har med hjem. Jeg tror lige, vi kan få plads til den der. Så vi tager lige det, der vi kan være med nu. Jeg tror så godt, vi kan have det hele. Det er fint, han tror det. Hvad er der? Det var det, jeg sagde dig. Jeg sagde, at jeg havde pansyn. Flæk den her. Så måske vi sagde, flæk dig, du. Okay. Var det det, vi skulle have med os, eller? Det ser godt nok nu. Jeg har ikke brug til at køre to gange. Hvad kæft, det ser snuskigt ud. Hvad skal vi så nu, Tim? Det skal vi på løsseren, du. Til pap. Der er noget metals. Ja, det er også der. Så nogen, der
mangler en dør til et køleskab, så er det her på Bolbro Retsplads. Jeg er kraftigt med lov derfor, at du giver mig en papanerif. Papis. Kan du høvle den der energidrik der? Hvad? Kan du høvle den der energidrik? Bare nej. Du står lidt crit. Hvad? Det er dit ansvar. Det er fandme da ikke mit ansvar. Parkering kun tilladt i maks 2 timer. Tiv, han giver mad at drikke, Tiv, så nu skal vi ind og have noget at spise. Nu er vi kommet ud i bilen. De holder stadig udkig ude i butikken der ved at sætte alt det der op. Jeg skal lige ned og hente drengene, og så skal jeg hjem. Leif, hun er stadig ikke. Hun er ikke hjemme. Hun er ikke. Ja. Jeg skal faktisk lige ud og handle noget aftensmad inden da. Og der har jeg faktisk en specifik butik, vi skal skynde os ud i at handle. Fordi der er noget, jeg lige skal se. Noget meget specielt. Nå, Louise. Hvor cute. Ej, hvor cute. Bare det. Hvad koster det? 130. Det bliver et nej tak. Det kan jeg bare mærke, at den anden julemand, jeg har købt, den er mere 130 kroner værd. Men julemanden, den taler mere end det her smukke krybespil. Holder til bordkort, står der. Så sætter du bordkort på. Hvad koster de? De må være gratis, der står i krybet. 80 kroner. Jeg laver jo aldrig bordkort. Ej, jeg gider altså ikke at give så mange, for der er kun 6 i. Ja, du skal købe 2. Ja, det gider jeg ikke. Og det er bare en, du gik hele panik. Vi filmer lidt til YouTube. Ja, jeg skal huske at vlogge jo. Jeg er fremme nu. Jeg vil egentlig have handlet i Bilka. For man kan nemlig også få det, som jeg skal ind og se på nu, i Bilka. Men nu handler vi ikke der, fordi det er fucking dyrt at handle i Bilka. Så jeg har lige været at handle i Netto. Jeg tror ikke, vi kan se. Fedt at BR går vi ind i nu. Antiklimatisk. Jeg kan lige hype lidt for meget op. Nå, så er det godt, det hele sådan har været planen, at vi jo også lige skulle ind i Bilka. Ja. Det er lidt akavet, det her. Jeg har lige snakket med IQ Miller. Det jeg vil have vist jer, var bare de der pips, der er kommet ud i dag. Men de er åbenbart kommet ud i Fætter BR og Bilka i dag. Åbenbart bare ikke lige Fætter BR i Odense og Bilka i Odense, og bare ikke lige valgt at sætte dem frem. Så det jeg vil sige, det var pips ude nu. Det kan være, at jeg lige får et klip lige om lidt, når jeg faktisk går ind og vil købe en. Jeg skal hente mine sønner nu. Jeg skal være der om 4 minutter, og der er i hvert fald 20 minutter over, så er det i billedet. Hvad er det, du har der, Louise? Det er en lille julegris. Den koster 120. Dem er jeg heller her en krybspil. Det er giraffen. Jeg har overvejet at købe dem her med hjem, Louise. Køkkenhæsten. Ja, de er faktisk cute. De er mega søde, men Jacob, han gider ikke mere lyserødt tøj. Det har jo ikke noget med jul at gøre. Jo, så hvis man sætter en lille nis på. Jeg er meget glad for. Jeg kørte over for at hente mine peeps. Jeg selv har produceret med min. Yes, hvad hedder det? Jeg skal hente dem, jeg som sagt købte ind til rigtig lækker aftensmad, som drengrøvene her, vi skal have i dag. Så er der is. Så kan I bare lege herinde. Ah, der er halvvind mere. Ah, okay. Det er så nemt. Så kan jeg lægge mig ned og pille navl. Nu når vi er alene hjemme, drengerøven og mig, så har jeg jo sørget for en lækker, luksuriøs aftensmad. Nu vil jeg ikke sige det højt, men så er der det her drikkelse og så energidrik til far. Har Bille lugter Bille af lort? Ja. Det kan han da ikke gøre for. Har du lavet lort? Bille, har du lavet lort? Nej, du kan ikke svare.
Men Carlo, hvor mange iser, der har Pille spist nu? Tre. Tre hver. Det må vi ikke sige til mor, vel? Nej, mor skal ikke vide, hvor mange is I spist. Nu er far ved at lave aftensmad. Carl, kan du sige, drenge, røv. Ja, prøv at sparke mig. Ja. Kan du ikke sige drenge, røv? Godkendt den pizza her. Og så siger du sådan her. Vær velkommen, mand. Drenge røv. Drenge. Hvad siger du så? Pudemand. Pudemand. Hvad er det for en? Åh! Oh. Nej, er det julepynt, det der? Hvad falder det lige så? Hvad er det, du har fundet der? Tre! Det er kun det mest vigtige julepynt, du har købt. Armbånd! Det er ikke et armbånd, det der, Carl. Nej, nej. Skal jeg se, hvad du har købt? Jeg har købt sådan et tæppe, guldtæppe her. Dommer, det guldtæppe, det er måske lige lovligt. Der står godt nok til det til at ligge på bord. Men altså, jeg tænker faktisk at hænge den på væggen. Der er noget LED-lys og sådan lidt smart i. Meget flot. Til vores bord, en bordløber. Wow. Wow. Så købte jeg lige Rema nu her. Du kunne lige dyge dig. Nej, det er bare til mere til vinduet, der skal op og hænge. Sådan nogle stjerner. Dem her, mega barndom. Jeg skulle til at sige, det er så mormor, det der. Den købte jeg i Netto. Hvad har du der, Carl, du vil vise? Det allerbedste, jeg har købt i billigt blomst. Den skal op på væggen, den her. Nej, hvad er det der? Den skal op og hænge. Er den ikke for nyttet? Jo. Den skal jo meget højt op og hænge. Ja, vi skal lave lys. Jeg tror, det var solbriller. Og brændte mandler. Og navnkort. Kalenderlys, når vi skal over lave kalenderlys. Så har jeg købt noget tråd til at lave flere smykker. Termokar. Hvad fanden er det med jul at gøre? Ikke så meget. Så jeg har købt den her, den tænker jeg, at man kan give i gave. Eller spise selv. Nej. Og de der sutskoler på, var der nogen, du lige havde købt? Dem har købt jeg i går i Netto. Kakao til Carl. Og så er det kakao! Ja, what? Og så har jeg lige lidt i kakao. Det er adventslys. Spil af Hasbro. Du kan godt lide farve. Er det en antik? Nej. Jeg har købt et juletæppe. Mm. Det her kæmpe, mega dejlige... Bjørneskin. Oh, der var på tilbud. Det var faktisk jysk. I jysk? Har jeg været i jysk? Ja, men det er fordi, jeg skulle finde noget. Og så fordi jeg glemte mit striktøj hjemme ved Stine. Så var jeg lige ræmer, og så fandt jeg lige dem her. Drengene, de er ved at blive puttet. Vi skal over til Tiv nu, fordi jeg havde sagt, at jeg muligvis godt kunne hjælpe ham lige med at køre frem og tilbage. Det har han så, når man giver fingeren, så tager han hele hånden. Eller det gør Tiv i hvert fald. Han spurgte, om jeg kunne hjælpe ham med, om jeg havde en sporemaskine. Og så ved man bare, okay, jeg kommer ikke bare til at køre dig, din store fede fjols. Klokken den er kun 10 minutter i 8, men jeg føler, at den er 11:30 om natten. Kan det her nå en butik om et par dage? Ej, det er godt hængt op, det der Tiv. Hvad? Er det det, du har fået hængt op, siden jeg var her sidst? Ja, du skal ikke vise den sige lokale, du kan. Nå. Ej. Hold da op. Der er nogen, der kan, hva'? Ser bare sådan lidt nøgent ud af alt det der op. Du må sgu selv se nøgen uge. Ej, det må jeg gerne lade være med egentlig. Må jeg spørge noget? Er det det, du har spist indtil videre i dag? Det er faktisk det eneste, jeg har fået, siden vi beskilles af. Er du sikker på, at du har styr på, hvad du laver lige nu? Nej, overhovedet. Jeg er virkelig... Kan du ikke presse den her ind? Jeg tror ikke, det er derfor, der er lavet den der, det hul, der er der. Gud jo, det vidste du bare. Så hvis du holder på rammen, så er du god til det der. Tak. Det skal gøre. Kæft noget musik, mand. Jeg havde bare kørt hele dagen, uden jeg havde tænkt over det egentlig. Sådan noget vullevap-musik der. Vullevap. Stærk, mand. Ja, det er, mand. Så der er en, der er klar til at åbne bæks i overmorgen. Ja, ja. Hvad er det gået op for dig, Tiv?
Det er jo fordi, at de her, de er jo sådan set lavet til at... De skal kunne sættes ind. Nå, det er dem, der skal sættes ind der. Så jeg bare stod og bedt dig om at presse dem her helt op. Nå. Jeg byggede jo et skab for Leon Cap. Ja, det kan man da ikke se. Nej, det... Siger du bare, du siger det med skabet nu, bare lige for nej, at dreje det op, at nej, du er fucket op. Jeg kom til at sætte håndtagene på et og sæt. Ja, det skab, du har bygget. Og så du har haft den åben, og så du stod sådan ja, her. Og så på mig, så lukker du idiot. Jeg er så dårlig. Du ved godt, at du er jo Otterhus svar på Jakob Risgaard. Trick. Er der noget rollhånd til mænd, eller hvad? Kom, der er en, der er kraftig en, der er kommet til penge, når han har råd til tandbørste og roll on. Jeg tror, det er til kvinder, det her. Det kan da godt være. Men det er ikke det samme. Det skulle bare en armhule. Jeg tror, mænd lugter mere end kvinder. Ej, det har du ikke duftet til din egen mor. Nu er lige gået et par timer, nu den, de er så meget ikke sat frem. Jeg tænker, det er det. Jamen, det er det. Jeg tænker, vi leger så. Jeg ville sgu da altid energidrikke over cola fra McDonald's. Helt mig. Min plan var lidt, at jeg skulle vise Tio en pigefigur. Jeg ville virkelig gerne have købt den, kan jeg være der? Det er lidt svært, når de har valgt ikke at sætte dem frem. Ja. De er dovne mukhorer. Så kan det være, det er her i morgen jo. Nu må vi komme over i morgen igen. Nu må jeg komme forbi med en. Det er mig. Jeg vil gerne bede om 2 double super cheese. Sådan en mango smoothie. Den har vi ikke mere. Ej, for helvede. Det var det hele? Ja. Så kan vi bare videre frem. Det gør jeg. Fuck, hun havde os. Jeg er sikker på, at det er dine. Ja, det mente hun. Du tog cheeseburger og nu en pæk. Yep. Hvor blev min telefon også afvist? Den ligger på mit skridt. Den ligger på dit skridt her. Ubehagelig måde at sige det på. Vi ses, du. Fæsvin.